Christensen er i fuld gang med en dag på jobbet. Den 33-årige operasanger har for anden gang hovedrollen i opsætningen af Brødrene Løvehjerte. Hun og de andre medvirkende skal øve, både på sangen og skuespillet. Det sker en særlig øvesag. Selve forestillingen foregår til gengæld et sted, der godt kan virke. Det vigtigste herinde er, at du giver dig tid til at skrive nogle gode taxier med. Taxier er findeord og giver dig altså mulighed for på en smart måde at søge links frem igen. Nogle gode tekst til PC6 hjemmeside, jamen, det kunne være computer, det kunne være nordjyske, og måske også 24 nordjyske. Når du har udfyldt ind, og herude kan du se listen af de emneord, som jeg har tilføjet til C-klip. Og hvis jeg så gerne vil se fra min udgang, eller gerne vil vide, om jeg har andre online bookmarks, der relaterer sig til langvarig debat blev et nyt storsøhus i Aalborg Øst, og siger Jakob Axel Nielsen til Nordjyske, hvis Region Nordjylland er